vælger jeg at tro på, at det ikke gør. Altså, fordi jeg synes, vi har været dygtige til, uanset om vi har vundet den foregående kamp i Superligaen, eller om vi har tabt, som vi for eksempel gjorde mod Midtjylland, og så kom ud og levere. Og status er jo nu, at hvis man kigger, altså Superliga er Superliga, vi ligger nummer 3, det er ikke godt nok, det må vi gøre op i, gøre om i foråret, men hvis du kigger på vores europæiske kampagne indtil videre, så kan det ikke gøres meget bedre, end det vi har leveret indtil da, og derfor vælger jeg også at tro på, at den kamp i morgen, det er en kæmpe, kæmpe massiv kamp for FC København, for dansk fodbold, og der kan vi godt se bort fra, når vi går på banen i morgen, at der har været et par haltende resultater i den hjemlige liga. Tam istediğimiz sonuçları son maçlarda alamadık. Ama tabii ki lig maçı, kupa maçı bu maç bizim için çok büyük anlamı var. Ve bu maça inanıyorum ki çok iyi hazırlandık ve en iyi şekilde mücadelemizi vereceğiz ve umarım istediğimiz sonuca ulaşabileceğiz. Jeg tror for alle hold, uanset om du hedder FC København eller Galatasaray, så vil det altid være en fordel at spille på hjemmebane og specielt hvad kan man sige, de europæiske kampe vi har spillet både den her sæson, men også i mange tidligere sæsoner, der ved vi, at vi kan gøre ondt på alle i parken. Så sådan helt generelt i fodboldsporten, så er det selvfølgelig altid en fordel at spille på hjemmebane. Evet, tabii ki hangi maç olursa olsun iç sahada her zaman bir fark var ve iç sahada taraftarlarımızla beraber tabii ki de en iyi şekilde oynayabileceğimizi düşünüyoruz ve tabii ki de bize bu büyük bir katkı olacak yani iç sahada oynamak. Jeg tænker, at FC København og alle vores spillere skal have den største respekt for de klubber, vi møder, og det gælder også i morgen med den historie, som der kommer på besøg. Og det, jeg mente med hjemmebane på et generelt punkt, det er, at når du spiller på hjemmebane, så har du som udgangspunkt altid. Altså, jeg vil altid hellere spille på hjemmebane end på udebane, fordi sandsynligheden for point er større. Men vi har set, som du også siger, at Galatasaray har spillet nogle rigtig flotte udekampe i Champions League med en fortjent sejr på Old Trafford. Og og faktisk også en rigtig, rigtig flot udkamp i München. Så, men det, at der kommer til at være et fyldt udebaneafsnit, der er vi egentlig bare glade for, at det giver endnu mere intensitet til i forvejen en god stemning i København. Galatasaray, şu ana kadar deplasmanda çok iyi performans sergiledi. Old Trafford'da 3 puanı aldı. Bayern Münih'te de iyi performans sergiledi. O yüzden Galatasaray'ın deplasmanda oynayacak bir kapasiteli takım olduğunu biliyoruz. O yüzden hani o yönden çok fazla bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Bir de taraftarı sorarsanız, tabii ki de fazla Türk taraftarı da olacak. Ama bu sadece atmosfere bir katkı yapacağını düşünüyorum. Bir de Kamil konusunda tabii ki de ben her zaman şunu söylüyorum. Nerede oynarsak, kiminle oynarsak benim oyuncularımdan saygı göstermesini her zaman bekliyorum. Ve bunu da onlara da anlattım. Altså, det er det jo ikke jo. Og der er jo to ting i det. Altså, en ting er, at der er en modstanders træner, der bevidst forsøger at, hvad kan man sige, ydmyge mine spillere for det hårde arbejde, de lavede i München. Det er en ting. Det er ikke kønt. Noget andet det er, at det åbenbart er en gratis omgang at insinuere, at andre hold i en Champions League-turnering ikke gør deres bedste. Og mere er ikke at sige til det. Evet, bence biraz saygısızlık yaptı Galatasaray'ın teknik direktörü. Çünkü biz oraya gittiğimizde en iyi şekilde mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. Ve Bayern Münih de aynı şekilde. Böyle tarz şeylere ben çok olumlu bakmıyorum. Çünkü çok saygısızca hem bana hem oyuncularıma hem de verdiğimiz mücadeleye. Jeg vil måske slutte med at svare på det spørgsmål, så vi ikke skal tage det mere. Det er, at man kan gå hjem og se, om Manuel Neuer 2 minutter før tid gjorde alt, hvad han kunne.
for at vi ikke slapper afsted med en 1-0-føring. En 1-0-sejr. Undskyld. Bir de şunu ekledi. Manuel Neuer'in son dakikalarda kurtarışına bakın dedi. Ona göre kim ne kadar mücadele ettiğini görürsünüz. Altså, jeg synes ikke, det skal være et pressemøde, hvor vi sidder og laver overskrifter. Og jeg har stor respekt for den klub, den historie, vi skal møde i morgen, og det hold, vi skal møde i morgen, som jeg synes har udviklet sig flot over de sidste 2 måneder. Men hvis Galatasaray fører 2-0 i morgen med 2 minutter tilbage af kampen, og vi går hen og udligner til 2-2 i næst sidste minut og i sidste minut, går du så hen og siger tillykke til Galatasaray's cheftræner? Bizim Galatasaray karşı sonsuza kadar saygımız var. Büyük klub olduğunu biliyoruz ve büyük sonuçlara ulaştıklarını da biliyoruz son senelerde. Benim saygım Galatasaray sonsuza kadar büyük. Ama sana şunu sormak istiyorum. Eğer Galatasaray 2-0 öndeyse ve maç 2-2 biterse, ben sana tebrik edersem, sen bunu nasıl görürsün? Biz orada 1 puan almadık, 2 puan kaybettik. Jeg kan i hvert fald bruge til noget, at jeg ved, at hvis du tager ham, der sidder på min venstre skulder, så ved jeg, at han kan løbe alle de meter, det kræver. Og han er en blandt mange. Men det handler jo ikke bare om at løbe. Altså, det handler om at løbe klogt. Og jeg vil sige, at den spiller, der kan løbe bedst og mindst på samme tid, det må være ham, der har gjort det klogest. Men det er klart, hvis du er FC København, og skal have en chance for at spille sig videre i Champions League mod Bayern München, Galatasaray og Manchester United, så kræver det jo, at drengene har løbeskoene på en gang imellem, og det har de heldigvis ikke noget imod. Evet, çok koştuğumuzu biliyoruz, ama bizim şansımız olsun diye mecburen koşmamız lazım. Belki başka takımlardan fazla koşmamız lazım, çünkü biz Bayern Münih'e, Manchester United ve Galatasaray karşı mücadele ediyoruz. Ve tabii ki de fazla koşmamız lazım. Altså, vi kommer til, selvfølgelig kommer vi til, specielt i anden halvleg. Altså, det vil være dumt andet ikke at vide, hvad kampen står. Altså, det er klart, er vi bagud, så skal vi jo jagte noget på et eller andet tidspunkt. Men jeg tror, at nu sad jeg og så, har jeg set anden halvleg af Galatasaray Manchester United, hvor at Galatasaray skulle forsere noget. Og hvis kampen, altså det vi skal undgå i morgen, og det er over alle 95 minutter, medmindre vi virkelig, virkelig, virkelig er presset til at skulle jagte et mål eller to. Vi skal ikke have en åben kamp. Får vi en åben kamp på store områder, så er der ingen tvivl om, at så møder vi en modstander, der er bedre end os. Vi skal have en lukket og kompakt kamp, fordi så øger vi sandsynligheden for, at vi får et godt resultat. Også hvis den står uafgjort. Tabii ki de öbür maç da önemli. Ve tabii ki de öbür maça da bakacağız. Ama ilk önce bizim kendi planımız var. Ve çok büyük alanda oynamak istemiyoruz. Biraz daha defansif ve biraz daha birbirinize yakın oynamamız lazım. Çünkü yoksa bizim için çok tehlikeli olabilir. Eğer çok alan serbest kalırsa. Overhovedet ikke. Det er et hold, altså det eneste forskel, jeg synes, der er på Galatasaray nu og i Istanbul, det er, at jeg synes, man kan se, at de har altså alle de nye spillere, som de havde hentet ind omkring vores kamp, de er blevet endnu bedre integreret. Det er et hold, der har udviklet sig rigtig, rigtig flot hen over de sidste 2 måneder. Spillestilen er præcis den samme. Klar identitet, de er aggressive i deres pres, de er gode på omstillinger, og så må vi sige, at de 4 forårs spillere, de har noget klasse på absolut øverste niveau. Hayır, Galatasaray hem kendi sahasında hem de deplasmanda iyi performans sergileyen bir takım, kaliteli takım. Eğer bir değişiklik gördüğümü sorarsanız son maçtan beri, tabii ki de takım olarak daha iyi oynamaya başladılar. Ve bu yönden sadece onu ekleyebilirim. Ama taktiksel olarak ben bir fark fazla görmüyorum. Çok kaliteli takım. Üstelik öndeki oyuncular
çok büyük kalitede ve çok büyük güce sahipler. Ama bakarsan Galatasaray çok iyi oynayan takım ve zaten son sonuçlarda gördüğümüz kadar deplasmanda ya da iç sahada çok fark yok ve güçlü bir takımla karşı karşıyayız. Svar på det første spørgsmål, så synes jeg, de har et godt hold, og det er det, jeg kommer til at sige. Og i forhold til det sidste, så er jeg meget, meget, meget tilfreds med de spillere, jeg har. Og hvis jeg fik den idé at gå op og banke på min sportsdirektørs dør for at spørge om en spiller til Galatasaray, så vil han bede mig om at skrubbe af med det samme, fordi det har vi slet ikke råd til. Sadece bir oyuncu seçemem Galatasaray'dan, hani en korktuğumuz oyuncudan, çünkü o kadar iyi oyunculara sahip, hani bir oyuncuyu seçemem. İşte ben şu an takımımdan çok memnunum. O yüzden hani bir oyuncuyu seçemem. Zaten sportif direktörüme gidersem ve bir tane oyuncu Galatasaray'ın bana getir dersem, bana şey der, çok pahalı, getiremeyiz. As one said, hvem Galatasaray spiller, uanset om det er venstre bak eller hvor, hvilke andre positioner, altså, så er det bare et godt hold. Altså et top europæisk hold, som vi kommer til at have respekt for. Og selvfølgelig har vi også respekt for, at der er en historie her for jeres klub, hvor I leverede et fantastisk resultat for rigtig mange år siden. Men I har jo også været på besøg en gang tidligere, hvor vi fik 3 point, og det vil vi jo prøve at gøre igen. Sadece sol bek değil, bütün takıma o da hani önemsiyoruz. Çünkü Galatasaray'ın çok kaliteli oyuncuları var. Sadece sol bekte değil, her pozisyonda çok yetenekli ve güçlü oyunculara sahip. Ve o yüzden sadece sol beke odaklanmadık. Tarihe gelecek, tabii ki de saygı var tarihe. Burada büyük bir sonuç aldı Galatasaray 2000 yılda. UEFA Kupayı aldıkları. Ama buraya Galatasaray son geldiğinde 1-0 mağlup olmuştu bize. Ve biz buradan 3 puanla ayrıldık ve yine de onu yapabileceğimizi umuyorum.